Denne video handler om lån, om hvordan man kan regne på lån, og om nogle af de begreber, der knytter sig til tilbagebetaling af lån. Vi ser på et eksempel med en familie, der gerne vil låne 100.000 kroner til at købe en bil. Og de aftaler med banken, at de skal betale lånet tilbage med 25.000 kroner hvert år. Det er det, vi kalder for ydelsen. Og banken skal have 6% i rente hvert år af det beløb, som de skylder. Og lad os så prøve at se, hvordan det ser ud. Lad os sige, at familien gerne vil låne pengene den 1. januar 2016. Så går de ned i banken og får 100.000 kroner i hånden. Og på den dato skal de ikke betale noget endnu. Man starter først med at betale lånet tilbage, når der er gået en termin. Det vil sige, at i det her tilfælde, hvor de betaler en gang om året, så skal de vente et år på at betale den første ydelse. Der er heller ikke løbet nogen renter på endnu, og der er ikke afdraget noget på lånet endnu. Så lad os se. Nu går der så et år, og vi kommer frem til datoen den 1. januar 2017, og nu skal de så begynde at betale af på lånet. Det vil sige, at de skal betale deres første ydelse, som jo er 25.000 kroner. Så det skriver jeg her. De skal også betale renter, fordi nu har de jo skyldt banken 100.000 kroner i et helt år. Det vil sige, at der er løbet renter på 6% af 100.000 kroner. Det kan vi prøve at regne på herop. 6% af 100.000 kroner, det vil sige, det er 0,06 gange 100.000. Og det er 6.000 kroner. Det vil sige, der løber renter på, tilskrevne renter kalder vi det, på 6.000 kroner. Det vil sige, de indbetaler 25.000 kroner, men gælden er sådan set vokset med 6.000 kroner. Det vil sige, afdraget, det som gælden bliver mindre, det vi knæver af gælden, det må være 25.000 kroner minus 6.000 kroner, altså ydelsen minus renten, renterne. Så vi regner lige ud, hvad er 25.000 minus 6.000, altså ydelsen minus de tilskrevne renter, og det er 19.000. Det vil sige, de afdrager altså kun 19.000 på gælden, selvom de har indbetalt 25.000 kroner. Men på grund af renterne, så er gælden jo samtidig vokset 6.000, så det er derfor. Så kan vi regne den nye restgæld ud. Den er jo så faldet med 19.000 kroner, så 100.000 minus 19.000. Det er 81.000 kroner, så den nye restgæld er altså på 81.000 kroner. Og så går der endnu et år, og så skal de igen til at betale en ydelse på 25.000, og der er tilskrevet nogle renter. Men nu har de jo kun skyldt banken 81.000 kroner i det foregående år, så derfor skal vi kun betale renter af de 81.000 kroner. 6% i rente af 81.000 kroner. Så kan man regne ud, hvad det er. Og så kan vi også regne det nye afdrag ud, fordi det må så være ydelsen minus de tilskrevne renter. Det er det, som der bliver knævet af gælden, det er afdraget. Og man kan vel regne en ny restgæld. Og det I skal nu, det er, I skal sætte videoen på pause, og så skal I udfylde resten af tabellen. Det vil sige, at I skal udfylde for hvert af de her år, hvordan det ser ud med afviklingen af gælden. Her er så den færdige tabel over tilbagebetalingen af lånet. Sådan en tabel kalder vi også en amortisationstabel. Og det er et lidt mærkeligt ord, men det kommer blandt andet af det latinske ord for død, mors,
Og hvad er det, vi gør død på her? Ja, vi gør død på lånet. Og hvordan gør man død på et lån? Ja, det gør man jo ved at betale det tilbage. Så der kommer det fra. Og man skal betale tilbage, indtil restgælden er 0. Så vi sørger altså for, at der står 0 kroner hernede i den sidste restgæld. Og hvis vi kigger på nogle af de andre tal, så ser vi, at ydelsen er jo fast 25.000 kroner hvert år, undtagen det sidste år, fordi der er restgælden kommet så langt ned, så vi ikke skal betale 25.000 kroner til den sidste ydelse. Renterne, de tilskrevne renter år for år, de bliver mindre, og det er jo ikke overraskende, fordi vi skal jo hvert år betale de renter, der er løbet på, det beløb, vi har skyldt det seneste år. Og da restgælden jo bliver mindre og mindre, så bliver renterne af restgælden også mindre og mindre. 6% af 100.000 kroner er jo mere end 6% af 81.000 kroner. Og så videre dernedad. Men når de tilskrevne renter bliver mindre, ja, så bliver der jo mere tilbage af den ydelse, vi indbetaler til afdraget. Så afdragene bliver altså større år for år, og vi betaler altså hurtigere og hurtigere tilbage på restgælden. Så kunne man spørge sig selv, hvad sådan et lån egentlig koster. Og der kunne vi jo prøve at regne ud, hvad vi i alt har betalt på lånet. Det vi har betalt, det er jo ydelserne. Det er jo det, vi har betalt. Så hvis nu vi lægger alle ydelserne sammen, så får vi jo at se, hvor meget der i alt er betalt på lånet, og det er 117.895 kroner og 23 øre. Så vi har lånt 100.000 kroner, og vi har betalt næsten 118.000 kroner tilbage. Det vil sige, at det har kostet os ca. 18.000 kroner at låne de penge. Det billån, vi lige har regnet på, er et eksempel på et annuitetslån. Et annuitetslån er et lån, hvor man får udbetalt lånebeløbet, og så skal man betale tilbage med faste ydelser hver termin. Og rentefoden er også den samme hver termin. I vores eksempel med billånet, der var den faste ydelse 25.000 kroner hvert år, så terminen var et år, og den faste rentefod var 6% per år. Så hvis vi nu kigger på en tidslinje hernede, så starter man altså med at få udbetalt lånebeløbet, få udbetalt de 100.000 kroner i vores eksempel med billån. Og så hver gang der er gået en termin, så betaler man en ydelse. Så i vores eksempel var det hver gang der var gået et år, så skulle der indbetales 25.000 kroner. Så det er altså den samme ydelse hele vejen igennem, og man betaler med faste terminer. Terminen behøver selvfølgelig ikke at være et år. Man kan også aftale med sin bank, at man betaler hver måned eller hvert kvartal eller noget andet. Og man betaler lige indtil lånet er betalt tilbage. Og i praksis er den sidste ydelse, som vi også så i vores lille eksempel, er den sidste ydelse ofte mindre end de andre ydelser. Vi vil mest beskæftige os med annuitetslån. Men der findes mange andre typer af lån. For eksempel er der lån med variabel rente, altså hvor renten ikke er den samme hele tiden, men varierer i løbet af tilbagebetalingsperioden. Der er også lån, der bliver udbetalt på en anden måde end annuitetslån. Et SU-lån for eksempel, der får man jo udbetalt et lånebeløb hver måned, og man skal først begynde at betale tilbage, når man engang er blevet færdig med at studere. I vores lille eksempel med billånet, der var der kun én udgift, og det var udgiften til rente. Men det er heller ikke særlig realistisk. De fleste lån har nogle gebyrer. Det kan for eksempel være oprettelsesgebyrer, eller betalingsgebyrer, eller rykkergebyrer, og mange andre slags gebyrer. Og de kan også være meget dyre, og de kan sagtens være lige så dyre som renteudgifterne, eller endnu dyrere. Der er også afgifter, altså det er jo en slags skatter. Det er for eksempel tinglysningsafgift. Så der er mange andre udgifter til lån end bare renten. Der er også både gebyrer og afgifter.
og det kan gøre det mere kompliceret at regne på lånene i praksis. For at hjælpe os forbrugere med at gennemskue prisen på et lån, som jo kan være sammensat både af renteudgifter, gebyrer og afgifter osv., så er der indført et krav om, at alle lånetilbud skal angive de årlige omkostninger i procent. De årlige omkostninger i procent er en slags kilopris på penge. Det er en sammenregning af alle de udgifter, der er forbundet med lånet og omregnet til en årlig procent. Og det betyder, at man kan sammenligne flere lånetilbud, man kan sammenligne deres årlige omkostninger i procent.